blokflytter. Ja. Og så er det hele taget. Okay. Og hvordan synes du, det virker? Jeg synes, jeg skulle den virke ret godt. Ja. Nå, jeg selv skal sige. Kan du prøve lige på? Hvornår skal den ud igen? Anden weekend i januar. Hvorhen? I Ego, tror jeg. Ja. Det var fordi, den weekend, der er i bare ret, jeg tænkte, nu er det sjovt at tage det samme sted hen. Se om jeg kan komme forbi de der forhindringer. Der er jo forhindringer for mig, det gør jeg godt. Ja. Og så synes jeg, det er lidt fedt bare lige, men der har lige blusfævner og sådan noget, så der bliver jeg bare hjemme og hjælpe til. Ja. Ja. Så Ego med weekend lige næste. Okay. Ja. Jeg er ikke sikker, at det går. Rigtig. Traven godt nok fint der, ikke? Dejlig kling og dejlig op ad bakke der. Super. Der er også kommet bedre trav på den her. Ja, rigtig. Men hvordan så sidst jeg var, så så jeg jo fint, du ikke var til stævnen, for det ved, dit fly. Ja, det har jeg ikke fået det ved siden. Nej, okay, fint. Men den er jo også lige senere, at jeg drejer sig, hvor det går sundt. Prøv over, men. Den havren. Ja, vel, rigtigt. Ja, det er nu alt for meget godt, det der, så der er godt nok sket noget med traven på det. Rigtigt. Jeg stod lige og tænkte det samme. Det var også godt. Bravo. Ja. Ja, klart den. Bravo. Rigtig op ad jorden her i kraven. Det er altså rigtig godt det her. Bravo. Godt. Godt. Ja. Rigtig. Godt. Bravo der. Prøv at komme igen. Når du så ved, at de var sadder der, så prøv at stille lidt større krav til, at den bliver på sporet. Den holder samme bøjning, samme overtrædning, ikke? Fordi traven er rigtig, rigtig fint, men der må det lige så fokusere på travlægen, at du glemmer øvelsen og du glemmer linjerne. Ja, så skal den lige på plads for højre seng, så den ikke trækker indenfor der. Prøv at komme igen. Ja. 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 Ja, prøv at se her, nu slutter den lidt indenfor. Ja. Der skal du prøve at stille krav til, at den bliver på sporet med bagvæggen. Og der må du lige tage en halv parade ud foran, og så skubbe den lidt mere væk fra indvendig i sengen, når du kommer ned mod slutningen der. Fordi den traver sådan set rigtig godt, men du må ikke vente den til, at den kan trække indenfor der. Kom igen. Ja, det er godt. Ja, bravo der. Og når du så når omkring bogstav S, så tager du lige halv parade, så bremser du lidt. Ja. Det er rigtig flot. Han er der godt nok sket noget med den travler. Og vente lidt. Ja, rosten. Bravo. Godt nok sket noget med travlen på det. Vældig godt. Ja. Rigtig. Og højre lige igen. Ja. Ja. Jeg synes, det er fint her. Rigtig, så lige videoen, når jeg vander sammen. Det er ikke rigtig godt. Rigtig, Sanne. Rostand. Prøv her. Når du har fået den til at acceptere pisken og de fremad, når de hjælper, så Så her var der det, jeg laver, hvis der er sådan. Ja. Ja. Prøv lige en tur op ad den anden side, så kommer du fra den anden ende, og der prøver du lige igen lige at regulere lidt og arbejde lidt på travlen. Ja. Ja. Nej, det er altså helt perfekt. Nej, jeg skal gerne bare arbejde på her, men ikke her. Slot. Ja.
Jeg vil gerne lige prøve den. Det må du heller gerne. Ja. Jeg har nogle sygeboller derovre til, at vi går dem med. Nej, det kan alligevel ikke se. Nå nej, det kan Det ikke. stærkeste. Det tror jeg ryger hurtigt af. Så. Det er da okay. Ja, der var kun 6,5 for det. Ja, men det bliver også lidt mindre trav. Det bliver lidt af det hele. Ikke om? Og den viser jo lidt to forskellige trav, fordi den traver så lækkert der, hvor lang tid går rundt i vendingen, og så bliver det sådan lidt let, når det kommer ind i traversen, ikke også? Altså, Ja. så kan en dag, så kan jeg få den igen, hvis det er det. Ja. Ja. Venter. Ja. Rigtig roser. Men det er faktisk altid den her fejl, den er den nemmeste for mig, når du var Ja, det lyder også bedst til højre. Og bare lad os igen. Det der skal til. den er fejlrig. Og jeg har rodet til Til højre. så jeg kan bare rodet Det der skal til, det er, at du får lov til at være verdensstanden og sidde og arbejde over en, fordi så det bliver også noget dybere i traversen. så den har taget den passer slet ikke til mig. Den har taget helt løst i ryggen og sådan noget. Hold den op, og så hold den en gang bag. Ja, det var det, der En gang bag. Jo, Mere det bag. er så meget at gøre til det. Ja, sådan. Sådan. Godt, Sanne. Gør det igen. Nej, det er bare flot. Ja, det kunne jeg godt mærke lidt, det der. Ej, men den er helt fantastisk der. Det var pisse meget i dem. Det er ordentligt. Det er altså rigtig godt til noget der, men den bliver jo også oppe foran modstanden. Okay. Ja, bravo. Ja, ja, man finder ud af noget hele tiden. Ja, ja. Ja. Ah, så kommer den ud. Hold den halvdelen. Bare ikke at gå lidt tæt, ikke op? Godt. Altså, det er da ikke bare mig, der er i julestemning. Den er da begyndt at trave bedre, ikke? Altså, det er altså traver fint her. Så vil jeg sige, du ser Ja, hver dag. ja, bravo. Godt, Tan. Så prøver du bare ikke ind i vinden, så er prøv at dreje lidt senere, så du får et lidt længere stykke. Ja. Og så tænk lidt fremad i retning. Hvordan så foran? Ja. Ja. Det er det, bedre. Og ind igen. Det var faktisk lidt svært at sidde på. Hvor du tager dem igen et lidt længere stykke, men laver dem lange i retningen, så du ligesom tænker frem i traven. Lær den at tage større trin. Har du husket bedsteplads? Ja. Jeg har rent faktisk husket den en dag. Ja. Jamen, du skal bare have rent tøj på det. Det skal jo ske en gang imellem. Kan vi ikke tage vaske tøj i den der? Vent. Ser du så? Får du igennem? Ja, det gør jeg. Ja, tænk lidt frem. Jeg tror, der var ja. Der vil jeg prøve lige, når du næsten traven der. Ja, ikke? Når jeg er 5 meter, så er jeg ja. Nu vil vi bare tage sådan, at vi bare kigger på tøj til at se. Men jeg tænker, at det er klar. Ja, det kommer til at se. Ja, det er fint. Det er rigtigt. Prøv bare til højre igen. Og hvis du så der i højre traversen, tag på en trav og mærker, at det bliver lidt for lidt, og det er fandme fint i hjørnet. Det er bare rigtig godt, det arbejde der i hjørnet. Der, klart den. Deroppe i nakken. Sådan skal det være. Så prøver du bare at stille over til at være sadlen der. Ja, helt vildt godt, det du får lov til at arbejde med. Ja, rigtig. Ej, den er klar nok. Godt. Det vi har billedet her. Sådan. Det tager også noget tid at komme ind på. Godt. Tænk lidt frem i retningen. Ja, rigtig sagde. Og ind i traversen igen. Ja, bravo. Det er bare rigtig, rigtig godt, at du får lavet krav på den her. Prøv lige at lave den en gang til begge veje, så får du sådan lidt krav. Og kom lidt der i hjørnet. Lad os lige op foran. Ja, rigtig, rigtig. Bravo. Ja. Der skal lov for det, at du ikke bevæger sig. Hvorfor er det altså mange på det, så? Men det plejer jeg også godt at ikke er. Ja. Det er godt for at sige det der. Ja, det er okay. Godt. Godt. Ja, rigtig.
Hun bruger et kvarter på at gå ind. Men en stor del af, at den er skøn at reagere til, det er altså også fordi, den er kommet op foran til. Det er op ad bakke og op i skulderen. Ja. Har en lyser? Ja. Det er rigtig godt. Jeg ved godt, at som det er sådan helt stresset. Tænk på bøjning og med det samme mister så lidt massade. Jeg fik helt stresset af det. Lidt massade. Ja, det er godt. Jeg synes, jeg skal lige frisk til det. Det er rigtigt. Lav lige for travvinding. Så skyder du den af diagonalt, så den kommer ud og trækker igennem. Right. Op i jakken. Op i jakken. Det er den sjældent, Ja, rigtig. Og tilbage. Og en gang til. Ja. Ja, det løber op. Kom igen. Tilbage. Op. Ja. Ja, godt det. Der får du lidt ned på. Men den løber. Det er godt. Det er meget ikke afrykning, og så skal den signal til at komme tilbage. Den løber den altså på dig. Det er godt. I stedet for bare at lukke af, så kan løbe løbs med dig. Godt. Og over dig. Bravo. Jeg skrev bare, der var blevet to. Bravo. Så det kunne svært komme. Det er rigtigt. Sådan. Så sikker på, at det der var takvejen. Det var rigtigt. Det er lige meget, den ligner ikke helt kraftigt. Det er, at de kommer opad, Sanne. Ja, rigtig. Godt, lad os lige give den lidt pause. Godt. Så den trækker bagbenene sammen, når du rører med fisken. Uden at hæve tempoet. Så kan du også få til at kampere. Der. Rigtig. Bravo. Ja, det er fedt. Der flyver ved at Ja, det er helt vildt fint. Det er, og så er det altså, det giver jeg mig simpelthen ikke på, Sanne. Det er meget bedre og meget mere korrekt, når du ved, at det er op foran. Det giver mig ikke på det der med, at den store hovedside og forvinger, vi får deroppe. Den store hest, hvis du skal have den til at sammenlægge op, så skal den altså op i sin forfart. Op i nakken, op i forfart. Det er jo ingen problem, at du til at runde sig i galassen. Hvad? Du kan altid, den vil altid sige let i hånden. Det er derfor, at det bliver det fælde til det løb. Skal jeg ringe på dagen, hvornår man skal Det er ikke stærkt i hånden, at du ved deroppe. Det er rigtig. Bravo. Bravo. Ja. Ja. Altså ikke altid, jeg kan komme, når du siger det, hvis jeg slipper tøjlen nogle gange, så bliver jeg bange for gendartøj. Jeg til dig før, der gik jeg også på kompromis med det der med travert. Den er ikke helt på. Det er jo lidt på føling og lidt på improvisation med den her, ikke? Der kan blive bange for tøjlen lige pludselig. Ja. Det vil sige, du må lidt improvisere her og få mave for dem. Det er jo ikke sådan, at helt du lige går hjem og så op i morgen, for der er løbet og ting næste dag. Ja. Så synes jeg, det tager sådan, at sige, at det er Godt. Godt. Rigtigt. Det var også for mig, det er lidt, men det er jo set, at den musik bliver bedre. det er godt selv. Ja, rigtig. Rigtig. Godt. Tilbage igen. Og løfte den der. Og der skal affordringen egentlig kunne komme med, at du bare løfter den op foran. Ja, ja, sådan. Bravo. Og den tager fisken. Godt. Rundt til venstre. Ja, det er fint. En start, ikke? Sådan. Prøv at trage igen. Vi skal godt ud til at se det højere. Det er rigtig godt, det der. Det bliver altså godt, det der. Og jo længere tid, jo længere interval, det går så hårdt. Og jo oftere laver kæmpe og så hurtigt, jo stærkere altså de til at holde det deroppe. Og jo stærkere du laver det, jo mere kan du bære sin vægt deroppe. Så får du efterhånden begynder at fokus i din
vridning flyttet op til bagbenene med at bruge tiden og sidde og ved om i bagbenene. Vent. Det er også det, du skal lave changement. Det er det, der er det problem, der er det, kommer i om i bagbenene. Sådan. Sådan. Ja, det er super, det der. Ja. Right. Right. Bravo. Bravo. Godt, Sanne. Ja. Rigtig. Ja, det er godt. Bare godt til mig, her til højre, Sanne. Ja, men vi kan godt lidt røre, så du kan se, at han svinger med halen. Jo. Den søger måske lidt dybere, den her vej. Ja, den trækker lidt mere. Ja, det er godt ned her. Der. Rigtig. Godt igen. Bravo. Det, der er så godt her, det er, at dine halvparader, de begynder altså at virke sine halvparader. Og man kan se, at de tager tilbage, og aktiverer bagbenene, og hesten samler sig. Det er din halvparade ude på. Ja. Men det er bare fuldstændig, fordi jeg ved jo, hvor mange ting jeg har. Så man kan se halvparade. Se, du tager tilbage, man kan se godt, aktiverer bagbenene, og hesten den samler sig. Jeg har betalt, Det er en halvparade, hvor du får ikke. Jeg har betalt 2200, som jeg gjorde den anden vej. Men nu har jeg lige fyret, så Vil du have den her? Fryser du ikke? Skal vi tage byt? Nej, du skulle jo kontra. Rigtig. Ja. Det kan du godt se, vi øver lidt, ikke op? Nej. Ja, vi har nemlig købt kort. Der er altså lidt stille. Det er fordi, den arbejder opad nu, du kan holde det. Der. Jeg siger ikke, den er nok opad. På sigt det er han endnu mere op ad bakke i en kontragalop. Men det er fordi, den galopperer op i stedet for ned i jorden. Der, ikke også der. Ikke om? Så kan den også holde kontragaloppen, Sanne. Der, rigtig. Jeg ved, at det nemmest altid kunne gøre. Ja. Efter jeg var derude, og så efter jeg begyndte at prøve at bytte, så det var lidt galt den her vej. Ja. Men når du kan holde den op ad bakken, så kan du også holde den så kort, Sanne. Ja. Der. Rigtig. Bravo. Den er rar, han roser så meget. Rigtig. Hej. Ja. Men det er fordi, det sidder så dybt i os, det der lidt, de skal have langt og dybt, ellers bliver de faste i ryggen, ikke også? Så det tør jo næsten ikke løbe dem op ad nakken mere i træning, vel? Men det er jo det, der skal tilsat. Den der, den ser jo ikke fast ud tværtimod, den har sgu da aldrig kunne sætte sig så meget i kontragalop før. Det kan hesten ikke gøre, hvis den arbejder rigtigt, vel? Det der er jo vanvittigt godt. Og du kan styre dig den af. Du ser stærk i hånden fra her. Nej, ikke har ikke. Du kan sætte den der, den lærer sig selv forholdsvis godt, ikke? Jeg er godt klar, at du kan ikke sætte 5 galop, men så er det på overret, men du har ikke meget i hænderne. Ja. Ja, det er vanvittigt godt, Sanne. Skift galop, og bare kom ned gennem stedet og drage det. Det er rigtig godt. Den afgørende faktor for, at det kontragalop, det kommer, det er fordi, den går opad. Det er 100% sikkert. Alright. Meget på en fin store der, hva'? Ja. Bravo. Altså, jeg kan i hvert fald se, der er sket noget med dem. Nu ser jeg ham ikke så tit. Jeg ser ham jo tit, så er det lidt noget andet. Ja, her kan jeg ikke se. Bravo. Jeg fik lige øje på noget. Ja, godt. Så fint, kort og samlet den rigtigt. Det er bare rigtig godt, det der. Sådan. Ja, super. Super. Ja, det er nemlig godt. Jeg kan så diskutere, men sådan lige på grænsen til den bedste takten her, Ja, det ikke? gør det. Men så længe den ikke løber og bliver tung og stærk, så synes jeg egentlig, det altså, jo. Det lå lige midt. Men altså, det virker så, altså, det er altid bedre og bedre, den her. Ja. Godt. Ja. Ja. Og det, der sker her, det er helt rigtigt. Din hest, den kommer mere og mere op i fronten, Sanne. Ikke om?
lærer. Jeg kan faktisk ikke løbe rundt på en bold, jeg har faktisk kun løbet sådan noget der. Men det er Det er fint, du mærker jo